Velkommen til Silkeborg Regionale TV her på Kanal Østjylland. Det er kunst og kultur, og i dag har jeg en billedkunstner med mig i studiet, der hedder Per Lagaard. Og Per Lagaard har været her i studiet før, men vi blev ikke færdige. Og Per Lagaard, du skal være velkommen her i dag i studiet. Tusind tak. Og du har taget dine billeder med. Nogle af dem, ja. Og du har jo været her før, ja, hvor vi så nogle af dine billeder, men vi fik ikke gjort udsendelsen færdig, så vi har valgt at tage lidt op igen. Og bare lige for at resumere lidt op på sidste udsendelse, vi lavede for nogle uger siden, eller hvor lang tid siden det nu var, så begynder du i en sen alder at male. Ja. Ja. Du var 61 år, ja, hvis jeg husker rigtigt. Ja, nej, jeg var endda. Det var jo, der gik jo så 5 år, inden jeg rigtig kom i gang med det. Det var helt ind i 2008, jeg startede med at male. Det var 2008, ja. Ja, okay. Ja, jeg skulle jo lige være færdig. Ja, ja. Jamen, der var noget med at det var ligesom en mærkeår, eller hvad skal vi sige, specielt ja, år 2002, nej, da du var blevet 61 år, sådan ja, var det, ja. Det må vi lige høre. Hvad var det nu, at det var? Nu har jeg jo lige taget hul på det. Jamen, jeg havde ødelagt min ryg ved alt det der montering. Ja. Og kunne ikke arbejde, og jeg kunne jo heller ikke få pengene til at nå sammen, så jeg havde det jo forfærdeligt skidt. Men det var der så en, der kunne hjælpe mig ud af. Ja. Og så startede det så derfra. Ja. Og den ene, der fik dig ud af det, det er det, du siger. Det, du har aldrig haft en tro på Gud før 61. Eller 61, der mødte du en, der ja, bad for dig. Ja. Og du havde aldrig skænket Gud en tanke. Men ikke der, så meget. Så og der noget, sker det så, at ja, du bliver rask efter. Jamen, jeg kunne jo se, at det her det kommer ja, ovenfra. Det var der ikke nogen på den jord, der kunne levere den vare. Så. Nej. Så bliver jeg jo nysgerrig. Ja. Hvad indeholder det her? Hvad drejer det sig om? Det var det, der gjorde, at du blev ja, nysgerrig for at se, om der var noget det her, bag det der med Gud. Ja. Ja. Har fundet ud af. Og det har afstedkommet de her fantastiske billeder. Ja. Men det kommer så senere, kan jeg forstå. Ja, jo, altså jeg begyndte jo at male sådan i de små, du ved, men lige pludselig så tager det jo om sig. Ja. Og jeg får udstillinger over hele landet og i alle mulige kirkesamfund og ja, kirker og alle mulige sjove steder. Men det er jo lidt specielt at starte med at male ja, så sent i livet, som du gjorde. Ja. Men det var jo ikke, du har jo også malet eller tegnet i din barndom eller sådan noget. Ja, ja. Fordi det var ikke helt fremmed for dig. Nej, nej, jeg har jo lært nogle grundprincipper og den slags ting der. Ja. Fordi jeg har en god skolelærer, der satte mig i gang. Men jeg er jo ikke, det skulle bruges til sådan noget på et senere tidspunkt. Det kunne jeg ikke have nogen mening om. Nej. Men det var der så en, der holdt øje med. Ja. Men udover det, så havde du jo dit eget firma. Ja, ja. Du var køkkenmontør, og ja, tømmerfirma havde du. Ja, ja, og så blev det så til køkkenfirma til sidst. Ja, og det var det, der ødelagde din ryg. Ja, fordi jeg havde sådan en ja, kæmpestor værktøjskasse, ja, hvor jeg havde alt mit værktøj i, og den skulle bare lige flyttes fra midter sektionen i bilen, og så lige ud til sidedøren, så kunne jeg tage den på en sækkevogn. Så havde jeg det hele. Ja. Og så skulle jeg ikke rende frem og tilbage, så havde jeg det hele på stedet, det jeg skal bruge den der for at stille sådan en køkken op. Men det jeg gjorde hundredvis af gange før, men lige pludselig så sagde det bare, det smelt. Så var det sket. Ja. Jamen det er ofte sådan, det sker. Ja. Jeg har selv haft en diskoprolaps. Ja. Det er helt tilbage i 1993, så jeg kan godt føle med dig. Ja, den er ikke spændende. Og heldigvis ikke mener det i dag, heldigvis. Den er ikke spændende, at sådan en, det er den ikke. Nej. Men du begynder at male, og ja, du bruger jo nogle helt specielle farver. Det er jo, den adskiller sig jo meget. Dine billeder adskiller sig meget fra, hvad jeg ellers har set. Vi har jo haft mange ja, kunder i studiet. Ja. Hvad, og særligt sådan noget som det der med guld, det er stort set ingen andre. Du maler simpelthen med guldfarve, det er ikke ja, bladguld eller. Nej, men det er altså jeg køber jo farverne i sådan nogle halv liter spytter, ja, og der får man jo bare lige sådan en guld med os, ja, og så skal det jo males, mens det er våd,
og så går de jo i forbindelse med de øvrige farver. Men jeg mindes ikke, at jeg har set guld i dine billeder. Sådan, jeg mener, det er første gang, jeg ser. At har du haft det hele tiden? Nej, det har jeg ikke. Det er først i senere år, ja. Okay. Det er sådan, det ser lidt mere heldigt ud, når først det kommer. Ja, fordi første gang, jeg så dine billeder, der minder jeg ikke, at jeg så noget guld. Nej, jeg mener, det er første gang, jeg ser, at du maler med guld. Ja, men nu er jeg inde på nogle kunstsiger på Facebook, og der har de heller ikke set det der før, og folk er meget begejstrede for det. Ja. De taler virkelig meget til folk. Og dine farver, de er jo blå. Det er gul, du bruger meget blå og gul. Ja. Er der, og så har du selvfølgelig også lidt grønt, men ja. Symboliserer det noget specielt? Nej, eller er det tilfældigt? Det gør det ikke, men det er, som du kan se, der er altid en kontrast. Der er altid, og jo mere mørkt baggrunden den kan være, jo mere træder lyset frem. Ja. Så der er altid en adskillelse fra. Du bliver sat fri af det mørke, og så kommer du ind i lyset. Ja. Det er en velsignelse ovenfra, og det kan folk godt mærke. Men det er så helt bevidst, at du maler de der mørke baggrunde for at få lyset klarere frem? Ja, altså jo mere. Det er teknikken? Ja, ja, ja. Jeg fandt det ud af en gang, at jeg lavede en alter op i en kirke i Viborg, og der malte vi. Baggrundsvæggen, den malte vi helt blå, som den er deroppe. Ja. Og så har jeg jo... Så du har faktisk været med til at udsmykke kirker også? Ja. Ja, ja. Undskyld. Og så laver jeg så baggrunden i blåt. Og så laver jeg en i to døre. Den ene dør, det var i granit begge dele. Ja. Det var så i hvid granit. Ja. Og den var så lige på væggen. Og så den anden, den står åben. Ja. Lidt åben, og så med en neon lampe om bagved. Okay. Så når du står nede i salen, du ved, og der kun er det der, jamen så er det som om, at det er himmelporten, du ser. Okay. Ja. Ja, ja. Og det var noget af det første, jeg lavede. Ja. Og det blev en mægtig inspiration for mig. Og der kunne jeg se, hvor meget det der lys og mørkt, det spiller. Ja. Hvordan det spiller sammen. Jamen, man bliver jo glad af at se på de her billeder. Jamen, det er skam også mening. Man skal have i en god stemning og blive løftet over nu af. For der er jeg mange af de tumler jo med, at de sidder inde i nogle sort huller og kan ikke komme over nu. Og aner ikke, hvor løsningen den ligger. Nej. Når du nu maler de her, altså, det er en borg. Hvor er det her fra? Det er Jerusalem. Det er Jerusalem, okay. Ja, ja. Ja, ja. Det er bymuren. Har du været dernede og malet? Det vil sige, du har været nede i Jerusalem og malet? Ja, jeg har været. Nej, ikke der. Nej, men der findes jo masser. Jeg tog jo også selv nogle billeder, men der findes også masser af billeder på Facebook, så du kan se, hvordan omridset og sådan noget det er. Og så lægger du bare din egen farve. Du har måske aldrig været dernede? Jeg har været der to gange. Nå, okay. Ja. Men du har hentet de her motiver, dem har du hentet fra Facebook? Eller? Ja. Ja, okay. Ja. Okay. Men er der en speciel grund til, at du maler Jerusalem, og har den noget betydning i forbindelse med din maling? Jerusalem har jo en mægtig betydning, men det er der jo ikke ret mange, der ved. Nu skal jo Jerusalem deles, og nu har vi skrevet under på, at alle de her lande de går imod Israel, og vi skal dele Israel, og vi skal dele Jerusalem. Ja, men der er ingen tvivl om, at Jerusalem er et brandpunkt, ikke også? Du har de store religioner, kristendommen, jødedommen og islam, ikke også? Ja. Der alle er jo ikke sikkert krav, for kristendommen gør vel ikke krav på noget som helst andet, end at der er jo graven, ikke også? Jesu grav og korsfæstelsen. Men, altså, men jøderne gør jo krav på tempelpladsen og islam. Og, men så, ja. Det er vores far, der bestemmer det der. Den der snublesten, som det her i Jerusalem, det er en snublesten for alle nationer. Ja. Og det er far selv, der står for det der. Vi er lige midt i Ezekiel 38, den kan I læse. Men det vil sige, at din tro, den gør, at du har lyst til at male? Ja. Det er verdens navle, det er Jerusalem. Ja. Det er der nede ude.
det er urskiven, og det er der, aviserne, de sætter det. Det er i hvert fald et brandpunkt. Ja, det er der, der ingen tvivl om. Men er der, er der afsætning på den slags billeder? Yes. Skal man ikke være lidt speciel for at... Jo, altså, jeg mener, man når jeg siger speciel fald... undskyld, så mener jeg, at man skal vel have enten et tilhørsforhold til det Israel, helt eller hvad? Lige så snart du kommer til Jerusalem, så kan du mærke, at der er en helt speciel stemning dernede. Ja. Det er der. Nu har jeg været der 2 gange, og jamen, det er så fantastisk at stå dernede, så man kan mærke. Men du kan godt sælge den slags billeder i Danmark? Ja, det er da ikke noget problem. Men får du ikke også folk, der skriver til dig og siger, hvad er det for noget? Nej. Det er der måske ikke nogen af. Det er sådan lidt kontroversielt jo. Ja, nej, men altså dem der ved, hvad Jerusalem det handler om, de elsker det der. Ja. De får virkelig noget ud af. Nej, den eneste, jeg har jo mange israeler på min Facebook. Ja. Jeg har 1100 venner i øjeblikket, okay. Og mange af dem det er israeler, og nogle er kampsoldater i den israelske hær. Okay. og de er jo glade for, at vi beder for dem. De ved godt, at de står over for nogle svære opgaver dernede. De er så lykkelige for, at vi beder for dem. Men dem, der er messianske jøder, det er det nemmeste at have med at gøre, fordi de kender Jesus, de ved, hvem han er, og det er deres. Når du siger messianske jøder, ja. Så hvad betyder det? Ja, men det er ikke jo, sikkert, hvor jeg som kan forstå, hvad det betyder. Men der er de messianske, de er mig, de ved, hvad det drejer sig om. Men der er de ortodokse jøder, de er mig svære, de er... Det er deres messias, der ved at... Hvad er der forskel på ortodokse jøder og messianske jøder? Ja, de ortodokse, det er dem, der står nede på tempelpladsen og står og vugger dernede. Og de er i fuldstændig deres egen verden, der ved, og den kan du kan ikke forklare dem nogen verdens ting. Men derimod de messianske jøder, de ved, hvor det er, vi er henne af. Og så har jeg lagt et billede til påsk for et par år siden, hvor Jesus han hænger på korset. Og så er der en af de der messianske jøder, der skriver til ham, så siger han, Per, det der, det kan du ikke være bekendt, for det er en hånd mod os jøder. Så siger han, nu skal du høre her, min lille ven, det er ikke for at genere dig, at jeg gør det her. Jeg gør det, fordi den messias, som du tror på, og ham du går og venter på, det er den samme. Som den Jesus, jeg går og venter på. Det er akkurat den samme. Men de jødiske folk, de er podet ind på et vintræ. Og de kristne, som jeg tilhører, vi skal podes ind på det jødetræ, for at vi kan blive frelst. Men det er jøderne, som er Herren, han handler med i første omgang. Og derfor skal vi bede for de jødiske folk, og vi skal bede for Jerusalems fred og fred i Israel. Det vil sige, det er derfor, at du maler der for at kommunikere det der, som du er så overbevist om. Ja. Og det er jo, det har jo noget med din tro at gøre. Ja, ja. Ja. Men det er jo dejlige billeder, det er det jo. Det hænger jo sammen. Ja. Men så har du jo du har det her billede her, og du har billedet der og de her billeder her. Ja. Hvor er de taget fra? Det er ikke noget specielt sted, det er bare lige ud af. Fantasien. Det er bare ud af fantasien. Ja, ja. Ja. Men når du sådan starter med at male sådan nogle billeder der, det vil sige, du har ikke et færdigt billede i det hoved, du begynder Nej. Bare? Ja. Ja. Jo, samtidig har jeg, det har jeg. Ja. Men det er også lige så tit, som jeg siger til ham, i dag der er det dig, der står for det der foretagende. Så... Og du sagde, du malede i akrylfarve. Ja. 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 Og du bruger meget den der blå, og blå symboliserer ikke noget specielt for dig, andet end at det skaber kontrast til den lyse gule. Ja. Fordi normalt sådan, i min verden, sådan blå, den symboliserer tro, og så den røde kærlighed, gul... Nej, det er ikke sådan, det foregår. Grøn, det er ikke sådan, det. Det er slet ikke der, du er. Nej. Nej, okay. Fordi det er... Men det er jo sjovt, fordi når der er så mange, der kommenterer de billeder, det er jo så forskelligt, hvad de får ud af de der billeder, og hvordan de taler til dem. Så det er jo herligt for mig, at de taler til folk, og de får...
i lørdags, der havde jeg en helt speciel historie med en af mine billeder, hvordan det virker på folk. Ja. Jeg havde en mand, nu skal jeg ikke fortælle hans ærende, hvad det indeholder. Det skal ikke være sådan, at folk bliver udleveret ved at besøge mig. Men han kom helt ned fra grænseområdet af, og han ringede først hjemme, om jeg var hjemme, om han må besøge mig, så siger jeg, det må du da. Og han stod i et meget stort problem, og han anede slet ikke, hvordan han skulle komme videre. Og han syntes, at herren var fuldstændig væk, og tungetal, det var også totalt væk. Men jeg bag for ham, men der kom ikke rigtig hul igennem. Så gjorde jeg det en gang til. Så siger jeg til herren, nu må du vise mig, hvordan vi kommer via det her. Han skal jo ikke lige køre så mange kilometer med uforrettet sag. Vis mig, hvad jeg skal gøre ved ham. Og så siger han, du har lige et billede der, gå lige hen og vis ham det. Og det er der, hvor Zacchaeus han sætter op i træet, og så kommer Jesus forbi. Så siger han, Zacchaeus, din i dag er frelsen kommet til dit hus. Da han fik det der billede i hånd, der kom tungetalen, der kunne han snakke. Okay. Og så ringede han, da han kom hjem, når han sendte mig et billede af nu han kommet op og hænge over hans orgel. Og han kunne tale i tunge, lige alt det her. Han kunne hele vejen til Sønderjylland. Ja, okay. Bare ved at få det billede i hånden, og det løste fuldstændig op for ham. Ja. Så de har jo en kraft på en eller anden façon, som... Der er mennesker, der bliver påvirket af dine billeder. Ja, det gør de. Men der er også andre, der reagerer modsat. Ja, det kan det være. Ja. Det kan det være. Og har du nogen forklaring på det? Nej. Der er så mange, og det er det, jeg er så ked af, at inden for kristne kredse, der ævler de og skændes og bombarderer hinanden med alverdens ting. Det vil jeg ikke have med at gøre. Det, Prentice, han siger det så flot. Har du det med Herren på plads og kan tale i tunge og born again, født på ny, så er Herren på førstepladsen, og så forstummer alt. Diskussion. Ja. Og det synes jeg, det er en pragtfuld måde at fortælle det på. At han skal være på førstepladsen. Det er ikke os. Vi skal ikke op på alle de her trappestiger, de har. Ja. Der lader vi herren stå op. Ja. Og det er hans plads. Ja. Han deler ikke plads med andre. Ja. Det skal vi være klar over. Du har jo lavet mange billeder, Per. Og jeg kan forstå igen vores snak, at du har jo et galleri, som ligger oppe ved Salling, og der har du mere end 200 billeder. Ja. Så hvis der er nogen af vores seere, der kunne tænke sig at se flere af dine billeder, så er det muligt at komme derop. Er der åbningstider? Eller? Jamen, det er der. Nej, det er der ikke. Altså, folk må komme, hvornår. Men når det er så langt væk, så vil de jo altid risikere, at jeg er hjemme. Så de slår altid på tråden. Ja. Må vi komme den og den dag? Selvfølgelig må jeg det. Ja. Ring lige ind, når du tager hjemme. Så vi sætter lige det telefonnummer på skærmen. Ja. Det kommer lige her. Så er kaffen varm, når de kommer nu. Ja, så man ikke skal køre forgæves. Ja. Det vil være ærgerligt, jo. Ja. Ja. Men det er... Jeg ved, nu har vi jo lavet mange udsendelser hernede i tidens løb. Og det er fantastisk, hvad det vi sidder og snakker om, hvordan det påvirker folk også. Okay. Ude i... Ja. Jeg tænkte på, Per, føler du, at der har været en udvikling i dine billeder, siden du startede? Ja, det er jo så 10 år siden. Ja, ja. For mange kunstnere, når de sådan begynder at male, nogen har også haft nogle af deres første billeder med, og så kan man så se en udvikling i deres kunstneriske udtryk. Hvordan har du oplevet det? Jamen, når jeg kan se, at jeg har lært noget nyt, og jeg har lært nogle nye teknikker og sådan noget, og så kan jeg gå og kigge på det gamle, jeg har lavet for flere år siden, jamen så maler jeg dem over simpelthen. Du kan godt finde på at male dine gamle billeder. Det kan jeg sagtens. Ja. Det kan jeg sagtens. Og det vil du ikke kede af? Nej. Nej. Nej, slet ikke. Nej. Nej, for jeg vil da hellere have... Jeg lærer jo noget nyt hver eneste dag. Når jeg maler hver eneste dag, stort set. Du maler hver eneste dag? Ja, det er ikke mig galt. Nej. Så det vil sige, når du står op og har fået din kaffe, eller så
kommer der inspirationen. Ja, ja, det gør den. Ja, ja. Jamen det er jo der, jeg er sammen med herren, at jeg får så meget inspiration ovenfor. Der, der står vi og snakker sammen, når vi maler. Nu ved jeg, at du har fortalt, at du bruger spartel og ikke pensler. Nej. Men udover det, hvad, når du siger, at der har været en udvikling, kan du beskrive noget af, altså, hvad der sker i udviklingen igennem de der, ja, det er jo snart 10 år, du startede så rigtigt. Nu kan du tage den her bagved. Ja. Ja. Jeg kalder den jo Heaven's Talk. Heaven's Talk? Ja. Altså himlens tale? Ja. Ja. Så du kan godt se, der er jo noget, der er noget bevægelser derfra. Ja, ja. Ned igennem skyerne. Ja. Der er lidt uro deroppe, ja. Og lidt fred hernede. Ja. Hvad er det, du kommunikerer? Jamen altså, det er, vi har vel alle sammen noget uro. Ja, ja, jo. Ja, ja, indtil vi får tingene på plads. Ja, ja. Men altså igen, som jeg kan blive ved at sige, det, man bliver i hvert fald, det er jo et dejligt, undskyld, lyst billede. Og så har du det der med skoven der. Ja. Det kunne jo godt ligne sådan en ganske almindelig dansk skov, men der er specielt lys, ikke også? Ja, jo. Ja. Nu er det jo ved vintertid, så hænger solen jo meget lavt. Ja, det gør den. Og så der har du også en forbindelse deroppe af. Ja. Nu malte jeg en til, som jeg brugte som julekort i år, hvor de første træer her, de var dækket af sne. Ja. Laver du julekort også? Ja, jeg laver alverdens ting, hvad okay. Det nu er. Nå, men det var da interessant at høre, at du også laver deciderede julekort. Jamen, jeg har da mange forskellige bestillinger også. Ja, og det med julenisser og ting og sager. Jeg har jo været i tvivl om, hvad skal alle de der billeder bruges til, og hvad skal jeg gøre ved dem og sådan noget. Så kom det jo april måned, der kom der herlige ægtepar her fra Silkeborg ind i min galleri med tre voksne børn. Men de havde så en fjerde, som skulle giftes, okay. Og hende skulle de så have en billede til. Ja. Og de købte så et billede, men så da de jo blev gift, så kommer brudeparret og manden her var fra Færøerne, en herlig unge menneske. Ja, der var på størrelse med det der med de her. Ja. De synes, det var sådan lige rigelig stor. Men det endte med, at de købte en, der var meget større. og så siger han, er det sådan, du tager imod bestillinger? For vi kan godt se, du er tæt på det, vi har drømt om i mange af dine billeder. Men vi kunne godt tænke os selv, hvis vi må selv stille nogle krav. Så sagde han, det skulle da være en speciel fornøjelse. Ja. Og så malte jeg sådan en, som der passer dem. Og så siger jeg, du kan jo stemme ind som Facebook-ven, så kan du selv følge med i processen. Ja. Og så maler jeg den til ham. Og så siger jeg, hvad så nu? Vi sætter lige og spiser, så tager vi en lige. Så vender vi tilbage, når vi har spist, og så ser vi. Og så skriver han tilbage. Vi kommer og henter, den er lige præcis, som den skal være, du skal overhovedet røre ved hende. Og så viste han mig sin hjemmeside. Han har selv lavet en hjemmeside fra deres bryllup. Ja. Og det så fantastisk godt ud. Så siger det er jo ikke sådan, du kan lave mine billeder på sådan en hjemmeside, at de kan ligge der. Jo, det laver han. Og det er noget af det flotteste. Så han har lavet en hjemmeside for dig? Ja. Så der har været sådan lidt gensidig hjælp her? Ja, det har han. Men det er jo sjovt. Den der er jo for stor, men en er jo meget større. Ja. Og så fik han en til, fordi han har lavet min hjemmeside, og det skulle han da også have lidt for. Ja, ja. Men det var en skøn oplevelse, det var nogle dejlige mennesker. Og så det vil sige, at man kan faktisk godt bestille dig til at lave nogle bestemte billeder? Ja, ja. Jeg har mange billeder til bryllup og, ja. Og præster, der er gået på pension og sådan noget, skulle også have nogle billeder. Så det har været det er meget inspirerende, det kan jeg godt lide, ja. At man får en udfordring. Og rammer du? Rammer du det der? Ja, ja. Jeg har snakket med flere kunstnere, ikke også, og nogen, de bryder sig ikke om at få bestilling på et billede, fordi
Når de maler, så maler de det, som de bliver inspireret til, og så kan man købe det. Ja. Men jamen, jeg synes jo, det er en udfordring. Du synes, det er en udfordring? Jeg tager det som en udfordring, og ja. Jeg tager det mod med kysshånd. Ja. Det kan jeg godt lide. Ja. Det kan jeg godt lide. Ja. Jeg ved ikke, hvor lang tid har vi at snakke i. Så har jeg en fantastisk historie. Jo, men jo, hvis du har en historie i forbindelse med dit billede her, så ja, synes jeg, det er bare, for du kan fortælle. Jeg havde en dame over i Næstved en gang, som gav mig en helt... nej, det er en... Vi havde en opgave sammen, hvor vi bag for mennesker. Ja. Og så siger hun en dag til mig, må jeg synge en sang for dig? Og jamen, det må du da. Og hun sang jo i tunge, og det var noget så hemskt. Det var noget så flot. Det var så stort. Men så dagen efter, om morgenen, så hører jeg den der smukke sang igen. Så siger jeg, hun er her, ikke? Hvordan kan det lade sig gøre? Og så drømmer jeg, ja. Jeg er oppe i himlen, og jeg hører den der smukke sang. Og jeg har sat min tromme op, og vi var en hel masse musikere, der skulle til at spille noget lovsang og sådan noget. Og så hører jeg den smukke sang, og så står hun ude på gulvet foran Herren og synger for ham. Okay. Så laver jeg det billede til hende, og så sender jeg et billede af den over til hende. Så siger jeg, hvad mener du om den? Jamen, du har ramt mig lige på korten, så, for det er sådan, jeg står og synger for mine børnebørn. Ja. Og du er den eneste, jeg har sunget for, ud over dem. Du kan ikke vide noget som helst som mig. Og jeg vidste, hun var halv jøde. Og så siger jeg... Og så har jeg malt hende sort hår, og så slørende ovenover. Men jeg er faktisk rød hår, så det var eneste, jeg skulle lave om. Det var hendes røde hår. Ja. Resten, det var lige som det skulle være. Ja. Og det var jo fantastisk, at man lige kunne ramme den. Jamen, det er det da. Ja. det har jeg altid synes, det er fantastisk at få lov til. Og når man kan ramme folk, hvad de tænker og hvad de har oplevet, og så går du hen og maler det. Ja. Per, det har jo været fantastisk at høre om dine inspirationer, dine billeder her, ja. Om din indfaldsvinkel, som jo er så, hvad skal vi sige, bygget på troen på Gud. Ja, ja. Det er jo meget tydeligt i hvert fald, ikke også? Jamen, jeg vil jo gerne, folk, de skal finde derhen, hvor... Og jeg kan forstå, at hvis du, at folk kan komme og se dine billeder, de kan komme og snakke med dig om dine billeder og hvad de nu har på hjerte. Ja. Og vi sætter, det har vi gjort før, men vi sætter lige endnu en gang telefonnummeret på her, så de kan komme i kontakt med dig. Præcis. Og jeg må selvfølgelig ønske dig alle held og lykke også. Det kan være, at påsken står jo for døren, og det er jo for sikkert det. Endnu mere påskeinspiration, end du har, for det meget er jo, hvad skulle jeg sige, har vel lidt med påsken at gøre. I hvert fald påskefarve, det gule her og grønne. Ja, vi kan sagtens lave en påskeserie ud af det her. Ja, kan vi sagtens. Men du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du kom i studiet, Per. Jamen, det er jo en fornøjelse hver gang. Så vil jeg bare sige til seerne. Jeg håber også, at I har synes, det var interessant at høre og se Pers kunst her, og høre om Pers indfaldsvinkel til hans kunst, som er lidt speciel, og det er jo ikke så ofte, vi har den slags kunstner herinde i vores studie, så det var en fornøjelse, Per. Tak skal du have, og tak til jer, og tak på gensyn i næste uge.